Hej. Hvad tror du, kampen bliver i aften? Danmark mod Kastar. Mig. Det bliver 2-0 til Danmark. Hej. Hej. 2-0 til Danmark. Tror du det? Ja. Husk at abonnere. Det er gratis, så det kan hjælpe os rigtig meget. Men Danmark skal spille i dag. Kom så, Danmark! Du har lige glemt noget. Blusen. Hvad har jeg på? Jeg er ikke nøgen. Det må man jeg siger den dansk landstrøje. Ah. Det var det, jeg snakkede om. Jeg troede, jeg skulle smide blusen. Nej, jeg sagde dansk. Den der danske landstrøje. Og se, der er også tørklæden til deroppe. Så gemmer lige bag døren. Kom så, Danmark.